Hej så sammen, og velkommen til Tetris. I dag spiller vi et spil, der hedder Hitman. Og det går ud på, at vi er en legemorder, der skal dræbe nogle mennesker. Vi skal spille den første mission i dag, og vi skal dræbe de her to. Dahlia Margolis og Viktor Novikov. Og jeg har planlagt det hele, så det ligger ligesom det skal. Men vi skal lige se videoen her for at få en lille intro til, hvad missionen går ud på. Hvis du ikke vil se videoen, så skip til det her tidspunkt. Good evening, 47. Your destination is the Paris Fashion Show by Sanguine, one of Europe's leading couture brands. Your targets are Sanguine owner Viktor Novikov, a former oligarch turned fashion mogul, and his partner Dahlia Margolis, a retired supermodel, an iconic power couple on the global fashion scene, and two of the most dangerous people in the world. Novikov and Margolis are in fact the ringleaders of Iago, an enigmatic spy ring that deals in the global elite's most valuable secrets. Unscrupulous and opportunistic, Iago has caused disastrous security leaks all over the globe. When Crimean separatists caused a deadly meltdown at the Odessa nuclear power plant, Iago gave them access to the plant's security network. And when the Delgado drug cartel shot down the plane of President Hernandez and his family, Iago provided the classified flight plans. Now Novikov and Margolis have obtained a knock list of British undercover agents, which they plan to sell at a secret Iago auction during the Sanguine show. So our client, MI6, need us to stop the ringleaders before the knock list ends up in the wrong hands. The Sanguine show will be swarming with security, and Viktor Novikov will be the focus of everyone's attention. But despite his posturing, he is merely the money man. The real target is Dahlia Margolis. Beautiful and brilliant, she is a master manipulator and the true brains behind Iago. Two targets, a highly public event. At first glance, an impossible task. Then again, I do know how you love a challenge. I will leave you to prepare. Okay, så det er to personer, der har noget, der hedder Iago, hvor de dræber nogen ulovligt, der laver noget dårligt for menneskeheden. Men som sagt, så har jeg jo planlagt det her, hvad vi skal gøre, og hvad for nogle ting, vi skal gøre for at dræbe dem. Og vi skal have det her jakkesæt, den her pistol, de her coins, og så det her bet. Og jeg tænker bare, vi går i gang. Og ja, det er jo så et modelshow, vi er til. Som vi skal så ind og gøre noget ved dem, der arrangerer det. Så dem, der arrangerer det, det er dem, vi skal dræbe. Men nu går vi ind på det her, på den her røde løber her. Her er nogen, der laver news. Så jeg prøver at se. Nå, men vi skal gøre noget, der hedder Mission Stories. Her. Og jeg har valgt, at vi skal bruge den her til den ene target, og den her til den anden. Og vi skal starte med den her. Hvor vi skal forgifte en drink. Vi kan lige se vores target komme ned her. Det der, det er vores ene target. Altså man kunne jo godt tænke, at man bare kunne skyde ham nu. Men hvis jeg skyder ham nu, så kommer alle vagterne til at jagte mig og skyde mig. Og så falder missionen ligesom. Fordi der er rigtig mange vagter her. Nå, lad os komme den her vej. Fordi det er her, når vi skal. I kan se på den her blå marker, det er der, hvor vi skal hen. Mission Stories, det er sådan nogle små missioner, man kan bruge for at gøre det nemmere at klare selve missionen. Så nu hører vi lige, hvad de siger her.
Novikov har nemlig en favoritdrink, og den har han bedt en bartender om at lave. Og det er en cocktail, som hedder en bare knuckle boxer. Og dem, der rigtigt arbejder, de har glemt opskriften nede i kælderen. Så det er jo så en gylden mulighed for, at vi kan komme til at dræbe ham, som vi skal dræbe. Nu venter vi lige på samtalen er færdig. Og så går ham herop. Og så går vi ned. Nu skal vi nemlig kvæle ham her. Nu er han nemlig ikke helt død, han er bare bevidstløs. Fordi hvis vi dræber ham helt i Hitman, så får vi minuspoint i samlet score. Og det er jo ikke ret smart. Så læser vi opskriften. Nu skal vi op og få noget rottegift. Sådan der. Så har vi noget rottegift. Så skal vi ud og lave hans drink. Men vi har et problem her, fordi hende med den hvide prik, I kan se gennem muren her. Det er en, der kan genkende mig, fordi alle dem med hvide priks, de kan genkende mig. Men nu kan I se, nu blev prikken hul, fordi at jeg klikker over og blendet ind. Så kan de jo ikke se mig. Så derfor blev det nu hul. Men hvis vi gør sådan her nu, så kommer der sådan en gul pil. Og den gule pil, det betyder, at der er nogen, der er ved at se mig derovre. Hvor pilen peger hen. Så nu venter vi bare på, at ham vi skal dræbe kommer ind. Og I kan se, at han står lige der. Nu laver vi hans drink. Coming right up, Mr. Novikov. Finally, a professional. Glad I hired one. Så laver vi hans drink her. Og det vi skal nu, det er, at vi skal poison hans drink. Altså forgifte den. Så det skal vi så for at gøre, fordi når han så drikker den, så får han nemlig ondt i maven. Så vi går lige herover. Fordi ellers så kan hende med prikken overhovedet se os. Står han lige her. Oh god damn it. Not now. Oh god, I can't get sick now. Oh boy, I know how you feel. If it's any help, it'll pass. It always. Så kommer han med herud på toilettet. Sådan der. Så går vi ud. Og døren er lukket nu. Og så drukter vi ham. Det er lidt brutalt, men det her, det er den måde, jeg bedst kan lide at dræbe på. Og det er jo vores mission at dræbe. Godt så. Så skal vi ud til den næste mission story. Så vi åbner lige den her. Og så vælger vi en ny mission, som vi skal følge. Og vi følger den her historie. I Hitman kan man nemlig gemme. Og man kan loade. Altså man kan hoppe ind i der, hvor man har gemt til. Og den her har heldigvis automatisk gemt. Lige her, hvor jeg er nu. Så jeg spiller lige indtil vi kommer derud igen. Så, nu har jeg lige sørget for, at vi har gemt her, så vi ikke skal starte hele vejen forfra igen. Men det var en lille fejl, vi lavede der. Men her er ham her, vi skal dræbe. Og vi skal lige flytte ham derover. Eller vi skal ikke flytte ham. Men nu går han herover, og så skal vi lige kvæle ham. Hvorfor kommer han igen nu? Nu dræber vi ham her. Eller vi kvæler ham, og så hiver vi ham herover hurtigt. Hurtigt. Så skal vi skynde os herover. Og så skal vi lægge den her, gemme den her, fordi hvis vagterne ser den her kæmpe store våben, så bliver de ikke ret glade, og så bliver de mistænksomme.
Men nu er ham her i. Så skal vi vente på, at han kommer herover, så vi kan kvæle ham. Grunden til, at vi kvælte ham den anden der, det var fordi, at hvis han nu opdager det, så er han jo vagt, så skyder han mig bare. Og så går det hele ballade. Jeg er nødt til at gøre det stille og roligt. Nu ringer ham her til hende, vi skal dræbe. Nu skal vi vente på, at ham der hænger væk igen. Nå, nu hører vi den her. Helmut Kruger is friendly with Dahlia Margolis. I suspect that Iago uses fashion models to infiltrate the lives of the rich and powerful, and Kruger is... Og det er jo ham her spionen. Nu venter vi på ham der, han går væk. Og så kvæler vi ham der, for at få hans køj. Fordi han skal nemlig mødes med hende, vi skal dræbe. Sådan der. Gør vi sådan der. Og flytter vi ham her over i kassen, så der ikke er nogen, der finder ham. Det er nemlig en smart ting at gøre. Så nu tager vi dem her. Og så smider vi ham her af. Og så tager vi hans kostume. Nu begynder det hele at se ud som det skulle. Der var lige en lille fejl med planen. Men det løser. Nu ringer vi til hende her. Som er vores target. Så skal vi nemlig lige snakke med hende. Dahlia, Helmut here. Remind me again. Where were you supposed to meet? Second floor, Voltaire Suite, next to the auction. Got it. You want me to drop by now, or... No, it's essential that Helmut you walk Kruger. the runway. Wow, Do the you're job, handsome. and come see me right away. Pretty girl. Det er jo meget vigtigt at følge med i detaljerne i de her spil, fordi ellers så dur det ikke rigtigt. Og det gør bare det helt nemmere, der er det her mission story. Nu skal vi have vores make-up gjort, så vi kommer til at ligne ham der Helmut Kruger. Sit back and relax. We'll take a second. Like, Sådan der. Så skal vi ud og gå på sådan en lang bro, som man også gør i modelshows. Så skal vi gå på den her bro. Så går vi herud. Så skal vi op og mødes med hende, vi skal dræbe. Og så skal vi ind i det her rum og have vores møde med den person, vi skal dræbe. Som er hende der. Nå, nu skal vi sætte ned, og så skal vi snakke med hende her. En lille smule før vi kan dræbe hende. I'm in. What's the job? Straight to the point. I like it. As it happens, Sådan der. I have the perfect assignment for you. Jessica Highmore, Highmore Consulting. the very same. That's why I wanted to. Both targets are down. Great work. Now head towards Så døde hun. Bum. Og grunden til, at hun kunne se mig der, det var fordi, jeg selvfølgelig ikke må have min pistol på mig. Så skal vi bare ud af banen, og så er vi færdige. Og vi går ud samme sted, som vi kom ind. Det behøver man ikke, men når man så er færdig med missionen, så skal man ud af en af de her udgange. Der er også nogle derovre. Men vi går bare ud af den her, fordi det var lige den, jeg tænkte på bedst. Sådan der. Og det er så, man klarer bane 1, efter min mening. Det var sådan set det. Håber I kunne lide Hitman. Husk at selvfølgelig like og subscribe. Og selvfølgelig kommenter, hvis I gerne vil se mere. Så skal I lige se, hvor mange point vi får her. 22.000. Så er der en film her, men den gider jeg ikke se. Så, det var sådan set det. Tak for at I så med i den her video. Håber I synes, det var god. Ellers var det bare at sige, vi ses i næste video. Hej hej.